Hej og velkommen til Carso. I dag er vi taget til København for at få det første kig på den nye Urban Cruiser. Den nye Urban Cruiser kommer til Danmark til efteråret, men allerede nu kan I på hjemmesiden lave online reservationer. Den nye Urban Cruiser kommer med 2 forskellige batteripakker, og den kommer også med både forhjulstræk og firehjulstræk. Det forventes, at rækkevidden på det lille batteri bliver ca. 300 km, og rækkevidden på det store batteri bliver 400 km. Den firehjulstrukne variant af Urban Cruiser kommer til at have en forventet rækkevidde på ca. 350 km. Vores Urban Cruiser kommer til at have en god rummelig kabine. Bilen kommer til størrelsesmæssigt at være en mellemting imellem vores Yaris Cross og vores Corolla Cross. Bilen kommer til at være 14 cm længere i akselafstanden, end hvad vores Yaris Cross er i dag, og den kommer også til at have et bagsæde, der kan reguleres frem og tilbage i længden, som gør bilen mere fleksibel og rummelig. Urban Cruiser har en dejlig høj indstigning, som gør, at man sætter sig ind og ikke ned i bilen. Toyota lægger meget vægt på at have nogle fysiske knapper i modsætning til mange andre konkurrenter. Så her er der fysiske knapper til betjening af radio, fartpilot, gearvælgeren er en fysisk drejeknap. Husk, at vores batterigaranti er den samme som på BZ4X, altså op til 10 års serviceaktiveret garanti. Relaxen er den selvfølgelig også stikket under. Vi glæder os rigtig meget til at vise bilen til efteråret. Vi ses hos Carso.